Først og fremmest vil jeg lige lave en kort disposition over, hvad jeg egentlig har tænkt mig at gå igennem her i afleveringen. Det første jeg vil kigge på, det er jo bare hvad emnet er, vi har haft i AT6. Så vil jeg kigge på vores problemformulering og besvare, hvordan vi ligesom har kunne besvare den her problemformulering via en række underspørgsmål og de metoder, vi så har anvendt til at kunne besvare problemformuleringen. Så vil jeg gå igennem vores resultater, vi har så fundet frem til i vores underspørgsmål. Så vil jeg kigge på vores konklusion, altså hvad vi har fundet ud af. Og samtidig vil jeg også lige snakke om noget metode, altså de metoder, vi har anvendt, samfundsfag og engelskfagenes muligheder og begrænsninger. Og til sidst vil jeg perspektivere til et andet AT-forløb, og så vil jeg, hvis jeg kan nå det, sige, hvordan opgaven kan bringes videre, hvis vi har mere tid til at arbejde videre. AT6, der har vores emne været at være på muligheder og problemer. Og vores gruppe har så udarbejdet en problemformulering, der hedder: hvilken rolle spiller NSA's overvågningsprogram, og hvor høj grad kan Edward Snowdens afsløringer siges at være en helliggerning eller et sikkerhedsbrud? Til at besvare den her har vi så udformet de her underspørgsmål, hvor det første hedder, hvad er NSA? Og her har vi så kigget på NSA, prøvet at finde ud af, hvilken størrelse NSA er. Og det har vi gjort gennem nogle kilder og noget data, som vi har fundet på nettet, som vi må formode er troværdige, da vi ikke har kunnet sammenligne det med nogle andre tal. Så har vi kigget helt basalt på hvad NSA's oprettelse og dens primære opgave og hvilket formål den har. NSA's primære opgave, det er kryptering af intelligens fra ind- og udland, og de har med databehandling at gøre, og de sørger for informationssikkerhed inden for USA ved at kigge på noget kommunikation, både inden for USA, men også uden for USA. NSA arbejder som fluen på væggen på et globalt plan. Altså de ser på noget international kommunikation og sikrer, at USA's interesser ikke bliver kompromitteret eller i fare. Et citat fra deres egen hjemmeside siger, at vi vil beskytte nationale sikkerhedsinteresser ved at tilslutte sig de højeste standarder for adfærd. Og for videre at kunne besvare NSA's størrelse har vi kigget på NSA's udvikling gennem årene. Altså vi har kigget på antal ansatte, altså der stigning i ansatte og deres stigning i budget, organisationsmuligheder, altså hvor meget data kan de opbevare. Og så har vi sammenlignet NSA med andre sikkerhedsorganisationer, såsom CIA og PET fra Danmark. Så har vi kigget på NSA efter 9/11 og set på hvilken udvikling det har haft efter den her hændelse. Til sidst har vi kigget på, hvad har NSA egentlig lov til, hvad for nogle love kan de arbejde indunder. Det bringer os så videre til underspørgsmål 2, som hedder: hvem er Edward Snowden, og hvilke udtalelser har han gjort sig? Her kommer vi så med en beskrivelse af Snowden og hans gerninger via, og de her beskrivelser har vi så kunne gøre på grund af noget data, som vi har fundet på nettet om ham. Og her har vi kigget på helt basalt, hvem han er, og hvor han tidligere har arbejdet, og hvilke adgange han har haft inden for NSA. Altså hvad har han gjort for at kunne få adgang til de her dokumenter, som han har afsløret og vist offentligheden, hvad NSA egentlig laver bag facaden. Så kommer vi med en konkret beskrivelse af de dokumenter, altså hvad siger de, og hvad beviser de omkring NSA. Og så snakker vi om Snowden som ikke er den første whistleblower inden for NSA, og kort, hvad laver han så i dag. Det bringer os videre til vores første analysespørgsmål, som hedder: hvorledes fremstiller dokumentaren Citizenfour Edward Snowden, og hvordan forholder den sig til problematikken omkring overvågning og NSA? Og i vores analyse af Citizenfour, der har vi så kigget på fremstillingen af Edward Snowden og den problematik, der så bliver skabt omkring overvågningen, NSA's overvågning. Og i analysen har vi kigget på afsender-modtagerforhold, noget komposition, synspunkter, holdninger, virkemidler og temaer. Og så vil jeg egentlig kigge på, hvad mener dokumentaren, altså hvad for nogle holdninger har den, hvilket budskab prøver den at sende ud, er den troværdig, om den er snæversynet, om den er subjektiv, og hvad der egentlig lægges vægt på. Og de resultater vi så har fundet frem til, det er, at den fremstiller Edward Snowden som værende en helt. Og
Det vises så gennem fremstillingen af ham, blandt andet gennem en række lange scener, hvor der er meget fokus på Edward Snowdens følelsesmæssige side, og samtidig med at der er underlægningsmusik på den her række scener, der prøver at fremstille Edward Snowden som Jesus, der skal ofres på det hellige kors. Samtidig så laver dokumentaren også en stor kritik af overvågning, og den viser den mørke side af NSA. Og så stiller den en række etiske og moralske spørgsmål omkring overvågning. Altså om det er i orden at fratage nogle menneskelige rettigheder, såsom retten til privatliv og ytringsfrihed osv. Den viser også nogle eksempler på magtmisbrug. Altså det viser nogle arkivklip omkring direktøren for NSA, der lyver i retten om hvorvidt de overvåger befolkningen. Hertil kan vi så gå videre til vores fjerde underspørgsmål, som hedder: hvilke problemer medfører Edward Snowden med sine gerninger? Og Edward Snowden han har så skabt stor diskussion omkring emnet overvågning, og han sætter ligesom spørgsmålstegn ved hans afsløringer, har han sat spørgsmålstegn ved statens funktion, og specielt den funktion, der siger, at ifølge USA's grundlov, så har ethvert menneske ret til frihed, men fratager USA ikke menneskene friheden ved at overvåge befolkningen. Samtidig så sætter Edward Snowden også to ting op på hinanden, om det er tillid til staten, der vægter højt, eller om det er sikkerhed og tryghed skabt af staten, hvor man ikke sætter spørgsmålstegn til processen, der vægter højt. Et andet problem, Edward Snowden også har skabt, det er, om han har svækket den stat, der skal beskytte borgerne, eller om han har vist statens sande jeg. Og her har vi så inddraget en artikel med udtalelser fra PET-chef Jørgen Bonnichsen, der siger, at spionage det er en absolut nødvendighed, og hvis ikke vi havde haft spionage, så kunne det være rigtig svært at have fred på et globalt plan. Det bringer så over til vores diskussion, altså under spørgsmål 5, som hedder: hvordan kan Edward Snowden kategoriseres som værende henholdsvis en fortaler for frihed eller en landsforræder? Og her har vi så inddraget en række artikler fra store engelske aviser, og vi ved allerede fra vores analyse, at dokumentaren Citizen 4 fremstiller Edward Snowden som en helt. Endnu en person, der mener, at Edward Snowden er en helt, er Shami Chakrabarti, der skriver for The Guardian. Og han mener, at regeringen ikke må lyve for folket, og at alle mennesker har nogle ukrænkelige menneskelige rettigheder, altså som retten til privatliv og ytringsfrihed, og at staten ikke kan fungere som beskytter, hvis den overvåger befolkningen. På den anden side så har vi også nogen, der mener, at Edward Snowden er en skurk, og det er blandt andet Max Hastings, der skriver for The Daily Mail, som mener, at Edward Snowden er en anarkist, en forræder, og at han har gjort mere skade end gavn, og at den overvågningsinformation, han har videregivet til offentligheden, kan bruges af grupper såsom Al-Qaida til at undgå overvågning fra amerikansk side. Og så mener han også, at han har skabt politisk kaos på et globalt plan med et selvisk formål. En anden, der deler samme synsholdning som Max Hastings, er Zachary Keck fra The Diplomat, og han mener, at Edward Snowden han er en forræder, og hvis han skal være den folkehelt, som han gerne selv vil være, så skal han tage straffen for det, han har gjort. For ellers tror han ikke, altså så mener han, at Edward Snowden ikke fuldt og fast tror på sin sag. Så samtidig mener han, at Edward Snowdens gerninger, det er definitionen af landsforræderi. At det, han har taget information inden for USA og lagt ud til offentligheden, at det er landsforræderi i sig selv. Til sidst så kan vi jo har vi konkluderet på vores opgave, og vi har så konkluderet, at NSA er jo så en verdensomspændende organisation, der har skabt stor kontrovers omkring overvågning. Og dokumentaren Citizen 4, den følger så Edward Snowdens offentliggørelse af fortrolige dokumenter, der påviser NSA's hemmelige agenda. Og det har så skabt en masse problematikker på grund af Edward Snowdens gerninger.
Og den stiller en række spørgsmål til, om det var rigtigt eller forkert af Edward Snowden at vise statens sande ansigt. Og hertil er så skabt en stor diskussion om, hvordan staten skal beskytte borgerne bedst muligt. Og så har vi konkluderet, at der er nogen, der mener, at tryghed det skal findes ved tillid til staten, mens andre mener, at tryghed det skal findes gennem statens sikkerhedsorganisationer, uden at stille spørgsmålstegn til processen. Og de metoder, vi så har anvendt i samfundsfag engelsk, det er jo så indsamling af viden gennem nogle kilder, altså nogle kvantitative data, der har hjulpet os med at skabe overblik. Og så har vi gennem de her data fundet empiri, som vi kan bruge til analyse og diskussion. Og vi har også kigget på Edward Snowden, om han er til fare for den stat, der skal beskytte borgerne, og om han har truet den forhenværende sikkerhed, der er blevet skabt af staten. Vi bruger de begge fag er humanistiske, og her analyserer vi og fortolker vi en dokumentar, altså i engelsk, og så bruger vi den hermeneutiske spiral, altså hvor man har noget forforståelse for et emne, så undersøger vi noget og fortolker, og så får vi en ny forforståelse. Begge fag har nogle muligheder og begrænsninger, og i samfundsfag er mulighederne at bestemme en størrelse af noget konkret via noget data, og samtidig så kan vi så sætte nogle holdninger, tal og statistikker op mod hinanden gennem noget komparativ analyse. I engelsk der kan man sætte ansigt på noget empiri, og det har altså været dokumentaren Citizen 4, og det har gjort vores sag lidt mere menneskelig og mere bearbejdelig. Fagenes begrænsninger. I samfundsfag der kan man miste de fine nuancer, hvis man kun har at gøre med noget talmateriale. Altså det kan være nemt for os at generalisere det vi har undersøgt. I engelsk der forholder vi os kun til materialet vi analyserer, og det kan være med til at give en subjektiv synsvinkel på et emne. Til sidst vil jeg perspektivere til AT3 forløbet om det gode liv, og problemstilling om at være, den her problemstilling om at være konstant overvågning spiller godt sammen med det gode liv. Fordi kan man have et godt liv, hvis man er under konstant overvågning, og kan man godt have åbne diskussioner, hvis man bliver overvåget. Og begge forløb havde så en blanding af engelsk og samfundsfag, og her har vi så anvendt stort set de samme metoder. Og begge forløb har indeholdt temaer såsom, hvem er jeg? Ja, jeg kan desværre ikke nå at snakke om, hvordan opgaven kan bringes videre, men det kan I selv kigge på, hvis I læser mit talebier igennem.